sidder vi her igen i den her lortesituation, hvor at jeg er ude og gå med Lucy, og vi skal sidde og hvad kan man sige, træne lidt og have det rigtig godt. Og kan man det skal? Ja, det gør jeg. Og så kommer der en løs hanhund løbende lidt ud af det blå. Og jeg kan godt se, at det her, det er, jeg kan ikke se nogen ejer. Desværre er det en af de der situationer, som sker lidt for tit for mig og Lucy. Og jeg har, ja, det vil jeg gerne træne nu. Jeg bliver så ked af det. Jeg bliver så frustreret. Der er bare ikke nogen ejer. Og den her hun løber hen og snuser til Lucy, noget af det, som Lucy synes er aller værst i hele verden, når andre hunde gør. Og hun laver en rigtig voldsom markering. Altså der er tænder, der er voldsom lyd og alle de her ting. Hun bider ham ikke. Hun laver en markering, en voldsom markering med lyd. Og så går jeg imellem dem. Og den her hanhund, han tror, han bliver lidt chokket over at få så stor en markering af hende. Han får så også lige en skideball af mig, hvor jeg siger, kan du så smutte? Og ligesom træder lidt imod ham. Og han backer heldigvis off, det var rigtig godt, at han gjorde det. Havde det her været en ung hund eller en hund, som ikke havde kunne håndtere eller takle den her situation, eller læse hundesprog eller noget, så havde den her situation endt meget værre, end den gjorde. Han er heldigvis en ældre hanhund, som bare gerne vil hilse, og han trækker sig en lille smule tilbage. Han går ikke væk, han trækker sig lige et par skridt tilbage, og står der og ser lidt forvirret ud. Og jeg vurderer faktisk i den her situation, at hvis jeg begynder at tage Lucy snor og sådan noget, så kan det her eskalere. Så jeg gør det, at jeg laver et snudetarget med hende, hvilket hun gør i den her situation. Virkelig, virkelig stolt af hende. Jeg er så stolt af dig. Yeah. Jeg laver et snudetarget med hende, og så beder jeg hende hoppe op på det her, den bænk. Så beder jeg hende hoppe op på den her bænk for at få hende væk. Og det gør hun. Selvom hun er løs, og den her hanhund stadig står og stiger på hende og er løs, men hun kan faktisk alligevel formå at hoppe op på den her bænk. Og det er jo fordi, desværre, det her noget, vi oplever rigtig tit. Og hun ved godt, at når jeg først træder ind imellem, så har jeg styr på situationen. Ofte har jeg en retrieverline med, simpelthen af den årsag, at så kan jeg tage den anden hund i snor, om ikke andet binde den til et træ, indtil der kommer en eller anden uansvarlig hundeejer på et eller andet tidspunkt og hente den. Hun ved godt, at jeg har styr på den her situation, men altså mit hjerte banker stadigvæk virkelig hårdt, altså fordi jeg står her med en fremmed hund, jeg ikke kender, og min egen ængstige, reaktive hund, som jeg prøver at hjælpe. Men hun er helt fantastisk dygtig i den her situation. Hun hopper op på bænken, og heldigvis er det her en hund, der forstår lidt af situationen, så han trækker sig en lille smule, ikke særlig langt, men trækker sig bare lige og står og kigger på os. Så sætter vi os op på bænken, og så sidder hun faktisk bare og spiser godbidder. Altså jeg kan ikke bede om, det kan godt være, at hun laver en voldsom reaktion på ham, men jeg kan ikke bede om noget bedre efter, ja, det vil bare gerne træne. Jeg kan ikke bede om noget bedre efter sådan en situation, eller i sådan en situation, end at hun faktisk vil tage imod godbidder, hun stoler på, at jeg har styr på det, hun hopper op på bænken, alle de her ting. Og hvor er ejeren så? Altså hundeejeren, kan vi så spørge om. Hvor er hundeejeren? Altså, vi holder øje, fordi vi magter ikke, at det sker en gang til nu. Så tror jeg, at jeg får lidt et nervesområde. Men den her hundeejer, jeg ved ikke, om I kan se det, men jeg er ligesom oppe på sådan en bakke. Så nede bag det grønne græs her, der går der ligesom en bakke ned, og så er der en sti, en asfaltsti. Ejeren, hun går helt dernede. Så hendes hund løber rundt heroppe, sammen med mig og Lucy. Jeg tror, den stod cirka her, eller andet sted. Efter at Lucy havde markeret på den, og da mig og Lucy var gået over og satte os på den her bænk, der står hendes hund her et eller andet sted. Hun er helt dernede. Under bakken, kan man sige, nede på asfaltstien, og står og kalder Wuffy. Den hedder ikke Wuffy, men lad os sige, den hedder Wuffy. Hun står og kalder et eller andet halvhjertet dernede. Det er så uansvarligt. Det er, for det første siger loven, at du kun kan have din hund løs, hvis du har den under kontrol. Det er dyr, vi kan aldrig 100% have dem under kontrol. Men sådan en som Lucy, jeg har brugt så lang tid
Jeg bruger så lang tid på at træne indkald, på at træne kontakt, fordi at jeg gerne vil have, at trods de udfordringer, hun har, så kan hun få lov at gå løs. Men jeg holder øje med hende hele tiden. Jeg ved også godt, at der er nogle ting, hun elsker børn. Jeg ved godt, at kommer der nogle børn, så er jeg nødt til at tage en snor, fordi hvis de kommer for tæt på hende, så kan hun ikke håndtere ikke at løbe hen til dem. Det er mit ansvar. Der er rigtig mange børn, der er mega bange for hunden, og ikke har lyst til at få Lucy i ansigtet og blive slikket. Og selvfølgelig er jeg ansvarlig der og siger, at min hund skal ikke løbe hen og slikke et barn, som muligvis er bange for hunden i ansigtet. Så kommer der børn for tæt på, så tager jeg hende altid i snor. Selvom hun ikke gør noget, men for at passe på børnene. Det er også det, den her hundeejer bør have gjort i den her situation. Være ansvarlig og sige, jeg ved ikke, hvem der er deroppe. Jeg ved ikke, om der er små børn. Jeg ved ikke, om der er dyr eller dyreunger. Jeg ved ikke, om der er en hund, der ikke kan lide andre hunde. Et menneske, der er super bange for hunden. Jeg ved ikke, hvad der er. Og jeg har ansvaret for at sørge for, at min hund ikke bryder nogen andres grænser. Jeg har også ansvaret for at passe på min hund. Det her ansvar, det skider hun fuldstændig på. Det er så uansvarligt. Jeg sætter mig lige ned. Undskyld, Lucy. Jeg vurderede i den her situation, at det bedste for Lucy var, at vi bare sad stille og roligt på den her bænk og spiste godbidder. Det vurderede jeg, efter hele den her situation var det bedste for hendes nervesystem. Jeg havde mest lyst til at gå ned og råbe og skrige af hende damen, og fortælle hende, at hun ikke burde have hund, og hvad hun lige har gjort ved mig, og hvad hun lige har gjort ved min hund, og alle de her ting, som man jo også siger i affekt, når man bliver påvirket på den måde. Havde det hjulpet at råbe og skrige af hende? Højst sandsynligt ikke. Men det er sådan et behov, man får, fordi man føler sig så afmægtig. Og hun gør noget, som påvirker en og ens hund så voldsomt, at man har behov for på en eller anden måde at fortælle hende, hvad hun gør ved os, og hvor uansvarlig den her situation er. Men jeg vurderer, at det bedste i denne situation for min egen hunds skyld, det er, at vi bare sidder, og jeg er så stolt af dig, ja. Vi sidder bare her på bænken, ikke også, og spiser godbidder. Skal du lige have lidt treats? Er du klar? Søg! Ja, søg! Se om vi kan få hende med her, mens hun går og søger. Ellers må I bare kigge på mig. Jeg vurderer, at det bedste i den her situation, det er at passe på min egen hund. Hun er så dygtig, jeg er så stolt af hende. Hun sidder bare og kigger på mig, og kigger på hunden og spiser godbidder, mens den her hund stadig står sådan her et eller andet sted og glor på os. Der sidder hun bare uden snor på bænken og spiser godbidder med mig, efter at hun har været nødt til at markere så voldsomt på den her hund. Det er så stort, jeg er så stolt af hende, men det burde virkelig ikke være nødvendigt, at jeg skal sidde og have de her følelser nu, at min hund skal blive så presset, at den er nødt til at lave en markering, mens der er en eller anden dame, der overhovedet ikke tager et ansvar. Nu har vi også lige Lucy, der tisser på kameraet. Ja, nogle gange skal man bare tisse på verden, ikke? Ja, verden er dum. Ja. Jeg elsker hende. Jeg ved, der er rigtig mange, der deler de her budskab. Jeg ved, der er rigtig mange hundetrænere, butikker osv., som virkelig snakker meget om det her for tiden. Bliv ved med det. Alle jer professionelle, bliv ved med at lære folk om, jamen, har du ikke et stabilt indkald? Brug sporliner, brug alle de her redskaber, som kan hjælpe dig, hvis du ikke kan have din hund løs, men gerne vil give den frihed. Så du stadig er ansvarlig, så du stadig passer på din hund, passer på andre folks hunde og på andre folk. Bliv ved med at sprede det her budskab til jeres kursister, jeres elever, eller hvis I er hundebutikker, så med jeres kunder. Og med jer, der ikke er uddannet, bliv ved med at snakke med jeres familie om det, og jeres venner om, at det her det er en uacceptabel situation. Det er ansvarsløst, og det er ikke i orden. Og igen, henvis til, jamen, hvad kan man så gøre alternativer, hvis man har en hund, der ikke har et stabilt indkald, og man gerne vil have den frihed, give den frihed. Fordi vi skal alle sammen være her. Det her, det er ikke okay. Min gadevaps klarede det fuldstændig fantastisk. Jeg er stolt af hende. Men det er nødt til at blive bedre. Ikke?